Der var den. Nu er det lige tid til at lave lidt om den lille fine bobber. Fordi nu er vi på over ved Kalø i går. Der var så mange, der spurgte. Så vi laver bare lige hurtigt her lidt. Så kan vi lave noget mere teknisk senere. Men I kan se her, den har suicide shift. Og en værktøjskasse fra en gammel Ford Supermajor. Og her, hvis vi flytter tyskerhjelmen, så er der Malteser baglygt. Og der har vi så alt lille dallert. Og den er så ikke lige tændt nu. GPS'en som speedometer. Så kan vi da også lige tage campingvognen med. Vi er i gang. Selvfølgelig med fadelsanlæg. Det er så ikke lige nu. Og Golfen. Den er jo til salg, hvis der er nogen, der vil købe den. Og den fine gamle Mercer. Lige af synen også.